Herr Krabbe. Hvem fanden er du? Det er et godt spørgsmål, herr Simon Krabbe, som vi vil diskutere senere. Men lad os nu fokusere på det vigtige. Hvad snakker du om? Hvad laver jeg her? Du er her for at træffe et valg. Det er det hele. Undskyld. Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her. Jeg er på vej på arbejde. Men nu er du her. Det er et simpelt valg, du skal træffe. Hvis du vælger det rigtige, får du opfyldt mere, end du overhovedet kan forestille dig. Hvilket valg? Hvad snakker du om? Herr Krabbe, foran dig er der en knap. Hvis du vælger at trykke på den knap, vil en i denne verden dø. Hvad er det her for en syg joke? Rolig, herr Krabbe. Du lod mig ikke tale ud. Hvis du vælger at trykke på den her knap, vil jeg give dig 10 millioner kroner, som er i denne her kuffert. Det er jo latterligt. Nu går jeg. Du finder ud af, at døren er låst. Du ved ikke, hvem du har med at gøre. Simon Krabbe, du bor i sejl 33. Du har gæld, du er single, og du lider af søvnløshed. Hvem fanden tror du er? En magtfuld mand, herr Krabbe. En mand, som kan ændre dit liv. Til den simple pris af en anden mands liv. Oh my god. Han er ikke din, herr Krabbe. Det her kan ikke være sandt. Jeg forsikrer dig. Det her, det er helt virkeligt. Bevis det. Jamen, så lad os se på sagerne, herr Krabbe. $10 millioner, herr Krabbe. Tænk, hvad du kan opnå for de her penge. Men hvad sker der, hvis jeg ikke trykker? Ja, så vil du få nøglen til døren. Du vil hverken se mig eller de 10 millioner igen. Jamen, hvordan kan jeg vide, at det ikke er mig, som dør, hvis jeg trykker på knappen? Jamen, hallo. Også med 6 milliarder til. Ja, det har du godt nok ret i. Det er godt nok mange mennesker. Og mennesker, de dør jo hele tiden, ikke? Præcis. For eksempel, hvor mange mennesker er ikke døde i bilulykker i år? Bilulykker? Ja. 14.566. Hvad? 67. Og det er også fuldstændig ligegyldigt. Du snakker om ulykker. De sker jo hele tiden. Ja, du har helt ret. Det forkerte tidspunkt på det forkerte sted. Så er tiden gået, som en død. I sidste ende, herr Krabbe, så går tiden for alle. Okay. Hvis jeg nu trykker på knappen, hvordan dør de så? Ja, det vil blive en ulykke af en slags. Hvordan kan jeg på nogen måde stole på dig? Jamen, herr Krabbe, jeg prøver bare at hjælpe dig. Nej, helt ærligt. Hvad handler det her om? Hvad får du ud af det? Tja, ikke noget specifikt. Så mit formål er at skabe en verden uden svaghed. Svagheder? Det er der ingen, som tager hensyn til nu om dagen. Herr Krabbe, din ynkelighed begynder at gå mig på. Jeg overvejer at trække det her tilbud til dig. Nej, helt ærligt. Du har 13 sekunder til at beslutte dig. Hvis du ikke har trykket på den inden da, så kan du forlade stedet lige så fattig, som du var før. Jeg har ikke haft tid til at tænke. Du har haft nok tid. Hvad nu hvis det er en lille pige? Hold nu op. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Kom nu. En person fra altså i en allerede overbefolket verden. Bare én person? Kun én. Og ingen vil vide det? Ingen eneste. Åh nej. Beslut dig nu. Tænk på din familie. Mærk pengene. Tryk på den. Tryk på den. Tryk på den. Det var et trick, var det ikke? Nej, slet ikke. Her, tag pengene. Det er dine. Du har fortjent dem. Men der er bare én lille ting. Hvad? Du er allerede død. Nej. Det kan ikke passe. Tænk dig om, herr Krabbe. Du kørte bil. Og nu er du her. Nej. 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 Det var en ret slem bilulykke, jeg er bange for. Siden tidernes morgen har det været mit job at friste menneskene af hvilket som helst middel til at tage et andet menneskes liv. De gode
De får nøglen til himlen, mens de onde, de ryger i helvede. Tænk på mig, som himlens vogter. Hvad skal der ske med mig nu? Du skal i helvede, herr Krabbe. Endeløs. Grænseløst. Intethed. Hvad med min familie? Du havde nøglen til himlen, men du var for grådig. Nej, vent! Farvel, herr Krabbe. Og glem ikke din kuffert. Den må du gerne beholde. Fortæl mig lige. Hvem slår jeg ihjel? Dem skal du ikke bekymre dig om. Dem skal jeg se lige om lidt.